køler. Desværre bliver det 3-2 nederlag i dag til Brøndshøj i den sidste kamp. Hvorfor er det, at det lykkedes dem at tippe kampen til deres fordel? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Altså, nu hører jeg egentlig lige bagefter sige, at det giver dem fjerdepladsen i stedet for. Og jeg ved ikke, om det har noget at gøre. Jeg synes ikke rigtigt, vi finder nævn 100%. Og jeg synes egentlig, at i hvert fald fra min egen side, at jeg kan godt finde det, selvom at, vi ikke lige spiller om placering i dag. Så lige inden halvleg, der synes jeg, eller pausen, der synes jeg, vi finder lidt frem. Og håber egentlig også at gå ud med de takter i anden halvleg, men det bliver aldrig rigtig 100%. Du bliver passeret 3 gange i dag. Det ved jeg jo. Det er jo ikke noget, der hurer dig særlig meget. Er du alligevel tilfreds med din egen indsats? Nej, det kan man aldrig være, når man har lukket 3 mål ind. Og jeg havde da også regnet med, at jeg lige skulle gå ud i dag og lige holde et sidste clean sheet for i år. Men nu har vi lukket mål ind i kun 2 hjemmekampe i år, og det glæder jeg mig stadigvæk over. Men jeg vil da gerne have holdt 0 igen.